Mange af de børn og voksne, der bor i Brøndby Kommune, går nok ikke og tænker på friluftsliv i en historisk kontekst. De bor i en moderne forstad, men man skal ikke grave ret dybt i mulden hernede under for at finde ud af, at der faktisk har været lavet friluftsliv her i mange, mange hundrede år. Fra de moderne højhuse i Brøndby Nord og cykeludfordringsbanen, er vi hoppet 1000 år tilbage i tiden og står ude foran Brøndby Østerkirke. Hvis vi drejer os en lille smule, så kan vi se den gamle Brøndby Østerlandsby, og heromme bagved, der ligger Brøndbyskoven, som jeg vil fortælle jer lidt mere om. Brøndbyskoven, den eksisterede overhovedet på det her tidspunkt. Der var faktisk kun marker herude. I år, der er det omkring 60 år siden, at Brøndbyskoven blev plantet for alvor. Og nu er træerne jo lige pludselig vokset op og blevet en rigtig skov med rekreativ værdi. Der er mange kilometer løbestier herude, og skoven bliver brugt flittigt til alt muligt slags friluftsliv. Spejderne bruger den til orienteringsløb, og der er flere af de her find vej ruter herude. Her har vi en af de mange find vej i pæle, der står i Brøndbyskoven. Og med til at give børn, unge og skoleelever, børnehaveelever, en masse gode læringsrige oplevelser. Der ligger simpelthen nogle præfabrikerede løb. Man kan have masser af holdninger til, hvad friluftsliv er. Det her, det er jo på en eller anden måde, selvom skoven er vokset op i løbet af de 60 år, der er gået, en slags kunstig situation. Skoven kan ikke bruges til alt slags friluftsliv, det er der begrænsninger på i fredningen. Men den har den fordel, at den ligger bynært, og det vil sige, at vi kan bruge den. Jeg bruger den selv 700 dage om året, når jeg går ture med min hund. Når vi snakker friluftsliv og naturherlighed, så kan I se heroppe bag ved mig, at der faktisk hænger en af mange ulekasser. Det er en Brøndbyskoven herude, er ud over at være et rekreativt område, og også et beskyttet område. Og der bor en masse rovfugle herude. Der bor ugler, og der bor en del musvåber, spurvehøber, og der bor sågar også et enkelt par duehøge, og det er jo ret sjældent i områder tæt på Storkøbenhavn. Så det kan måske virke lidt paradoxalt, at man taler friluftsliv, og så samtidig kan høre støjen af tusindvis af biler i baggrunden her, hvor en af Danmarks mest befærdede motorvejsnetløber, nemlig Holbæk Motorvejen og Motorring 3. Men ikke desto mindre, så er det område, vi er i hernede, syd for Brøndbyskoven, det er område, hvor både spejdere og naturskoleelever, de kommer hver eneste dag året rundt og bygger raftekonstruktioner og sidder ved bålpladsen. Her har vi to af de gamle blokhus-shelter. Det er faktisk et rigtig, rigtig fedt sted hernede. Og så er der ved at blive bygget to mere herovre. Og her i baggrunden, der har vi så endnu en af de mange spejderhytterne. Det er KFM-spejderne, tror jeg. Det er området inde i Brøndbyskoven. Der var relativt ny oprindelse. Første del af skoven blev plantet i 52. Så er vi på vej ind i noget, der har lidt mere historisk karakter. Vi er nemlig på vej op af nogle af stigningerne her på Vestvolden. Vestvolden, der er 13 km lang, går fra Køge Bugt helt op til Utterslev Mose. Blev indledt som et forsvarsværk i 1888. Skulle stå klar til 1. verdenskrig og kom aldrig nogensinde i brug. Langt er bedre, der bruger jeg ofte de her ret skrappe små stigninger. Der er jo undervejs her ved kasematopbygningerne som vandreruter. Og det er super effektivt som foretræning, når man skal ud og gå. Og området hernede, kan jeg godt afsløre, har jeg brugt en del som træningsområde, når jeg har trænet op til Mølleåsejladsen, der var en fast bestanddel af mit spejderliv. Og området her bliver altså også brugt rigtig, rigtig meget, selvom det ikke er klassificeret som mountainbike-rute. Så er det en af Vestegnens populæreste mountainbike-rute. Man kan altså køre omkring 13 km i stærkt kuperet terræn herude. Det findes der ikke ret mange steder i denne her del af Københavnsområdet.
Kunstigt eller ej, så er det meget hyggeligt med nogle af de her små stemmeværker, der laver små vandfald herude. Og det er jo også relativt godt for naturen, de ilter vandet hele vejen ned igennem. Og der er flere af bassinerne herude, hvor der er kildevæld i de enkelte voldbassiner, og hvor vandkvaliteten faktisk er rigtig god, og endda så god, at der lever krebs nogle steder. De små, næsten lodrette stigninger her. Der går parallelt med Vestholm her. De er altså virkelig gode. De er nærmest bedre end et fitnesscenter. Og så er de meget sjovere. I 1901-1902 var der sådan en spirende kropsbevægelse. Og man talte om sundhed, en sund sjæl i en sund læme. Der var faktisk en del københavnere, der tog til Brøndby Strand for at bade på det, der dengang var strandhotellet i Brøndby. Strandhotellet lå sådan nogenlunde her, hvor den store hvide villa er i dag. Og var et yndet udflugtssted. Længere ude i Køge Bugt herude, der var ret plumret affære og lavvandet. På det tidspunkt, der lå der nogle badeanstalter, der hed Neptun og nogle andre ting derude, Sølyst, hvor man kunne gå cirka en halv kilometer ud og bade. Det var dengang. I dag er der også friluftsliv, og der er sket rigtig meget i Køge Bugt siden da. Op igennem 50'erne og 60'erne var Køge Bugt stærkt forurenet, og det var ikke et sted, københavnerne havde lyst til at bade mere. I 68 blev de store rensningsanlæg i Avedøre lavet, og vandkvaliteten begyndte langsomt at blive bedre herude i bugten. Og i 1975 blev Køge Bugt Strandpark dannet, og i 80 kunne man indvie det her fantastiske genskabte naturområde herude, hvor saltvandsøerne, der ligger herinde bagved, og selve strandengen, der ligger herude bagved også, blev indviet til stor glæde for en masse borgere, der fik et nyt og genskabt friluftsliv. I dag der er strandparken, den er genstand for masser af aktiviteter, og sådan hernede bagved, der ligger sejlerhuset, der er en af kommunens børne-unge aktiviteter, hvor børn får et forhold til at sejle i optimistjoller, kano og kajakker i beskyttet vandområde. Det er lidt mere end 100 år efter, at strandhotellet det blev åbnet herinde i Brøndby Strand, og de velbeslåede københavnere, de lå sig sejle herud og tog ud på store badebroer og badede ude i bugten her. Så har friluftslivet fået en ny dimension i dag. Herinde bag ved os, der ligger et af de gamle livredderhuse, der er overtaget af den vinterbadeforening, jeg er medlem af, der hedder Bifrost. Og der er 420 aktive medlemmer, der bader hernede hele vintersæsonen. Hele området hernede, det bliver brugt rigtig meget til kajaksejlads. Og hernede bagved, der ligger Vandsbæk Havn. I det hele taget, så er det blevet Eldorado, der er blevet genskabt hernede. Og så kan man sige, er det rigtig friluftsliv, eller er det genskabt? Det betyder ikke så meget i dag. Det vigtigste er, at vi alle sammen kan bruge det, og vi kan bruge det aktivt hele tiden.